krøniker fra Rødsten. Jeg ham Tacit. Mit svær skal herske for mig. Episode 11. Asmodeus. Hvis jeg vil generobre krigermusen Martins svær, må jeg op imod Asmodeus. Den fæleslange opgiver det ikke frivilligt. Det ved jeg. Og du skal forbi Rastapus først. Jeg finder på noget. Jeg har intet valg. Klappi! Vi vil strømme ind over Rødsten Kloster ligesom myrer. Genial, chef. Genial. Klap i. Indfang hver eneste skabning i skoven, som er stor nok til at løfte svær. Og hvis de nægter at følge med, så tving dem. Rødsten. Ja, chef. Få styr på tropperne. Send dem vidt og bredt. Bring mig en helt ny hær. En stor en. Ja, chef. Rejs kun om natten. Hold jer i skyggerne. Skyggerne. Ja, chef. Skyggerne, chef. Kun om natten. Et kort over stenbruddet. Åh. Men de viser ikke, hvor Asmodeus bor. Og der er intet kort over skoven ned til floden. Det sted vrimler med sære væsner. De skræmmer mig ikke. Når det er mørkt, sniger du dig forbi fjenden. Omkring det sted her. Hold dig i skyggen. Har du husket dine farver? Jeg er meget stolt af dig, Mathias. Helt ud af mig selv af bekymring, men stolt. Er du? Jeg er også stolt af dig. Jeg tænkte, du kunne få brug for den her. Den er varm. Om natten. Mange tak. Mathias, din slyngel! Klar til afgang. Jeg går nu. Vil du være min ven? Jeg kunne slå følge med dig. Jeg kunne lære den slange et par ting om den ædle fægtekunst. Hej! Jeg vil godt have dig med, Benjamin. Men de behøver dig her. Det er bare et ord, gamle slangedræber. Nej, pas godt på alle sammen her, mens jeg er væk. Det sværger jeg ved mit liv. Pas godt på vores tapre kriger, Martin. Nu er han den eneste, der står mellem Rødsten og katastrofen. Jeg ham Tacit. Vis ingen nåde, men bring dem med i kampklar stand. Eller hædermakker. Hæder? Thank you.
det er Mathias. Gavsim, hvad får jer til at snige jer omkring på den måde? Vi sniger os omkring, fordi skoven er fuld af snigende væsner. Rastapusses folk, jeg så to lige før. Gavsim, jeg har brug for hjælp igen. Jeg vil generåbe og krige mosen Martins svær. Så bliver Moselundskoven tryg for os alle. Alle, der stemmer for at hjælpe kammerat Mathias. Hoi! Kammerat Mathias er vores ven. Hvis vi hjælper ham, hjælper vi os selv. Kammerat Stimann, jeg må påpege, at ordens vedtægter fastslår, at ingen spidsmus skal tvinges til at overskride de grænser, der er stipuleret. Der forestår en vejledende afstemning om, hvorvidt vi skal stemme. Stimann, vis mig nu bare, i hvilken retning floden ligger. Den rejser hurtigst, som rejser alene. Holder! Vi må gå med Mathias og hjælpe ham. Det er jo et spørgsmål om ære. En, to, tre, fire. Mathias kæmper også for os. Hvis en af jer ændrer holdning, hjælper vi ham, hjælper Rødsten og hjælper os selv. Alle, der stemmer for. Hoi! Det er fint. Sultne munde har de skarpeste tænder. Hey, flyt fælderne! Kom så, få så benene med jer! Har du sovet godt? Hvorfor var jeg så længe om det? Proceduren. Alle de afstemninger, omstemninger og procedureregler virker helt absurde. At krydse floden uden en båd er snarere, hvad jeg ville kalde absurd. Så hvor finder vi en båd? Færgemand. Færgemand. Hans far og hans fars far før ham lød navnet Færgemand. Hele familien har været færgespidsmus her på floden. Dorske spidsmus, skal du absolut annoncere vores tilstedeværelse? Står og hujer som et toghorn. Jeg vil bare vise Mathias her, hvordan vi tilkalder færgemanden. Har du ikke set dem? De er friske. Asmodeus er i nærheden. Men vi må over floden. Nu vel, men... Jeg kan højst have tre med. Tre? Det er ikke nok til at klare Asmodeus. Der kommer ikke flere med på min færge. Jeg tager med. Så mangler vi en. Vi har ikke tid til alt det her. Jeg melder mig til at tage med Mathias. Nogle indvendinger? Det eneste er min vedtaget. Resten af jer finder nogle træstammer. Byg en tømmerflåde, der er stor nok og slutter til os derovre så hurtigt som muligt. Asmodeus. Jeg sagde, den slange ikke var langt væk.
Vi må søge højt på brinken. Sørg for at se ham, før han ser os. I tre går. Jeg fortøjer færgen. Stigmand, kommer du? Stigmand? Åh, nej. Stigmand? Stigmand? Han er forsvundet. Se. Slangespor. Måske løb Stigmand sin vej. Måske. Kom med. Vi følger sporet. Jeg må finde ud af, hvor Asmodeus bor. Den er enorm. Det vil tage os en evighed at finde Asmodeus dernede. Det er helt fint med mig. Jeg har ikke lyst til at møde ham. Ikke ret meget. Nu kan hun finde os. Kom med mig, færgemand. Søn af færgemand. Asmodeus. Asmodeus. Færgemand, hvis slangen vidste, hvor vi var, ville den ikke spille tid på at prøve at skræmme os. Den ville allerede have ædt os. Så slap af. Se! Det er Gavsim. Gavsim? Gavsim! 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 Asmodeus. Færgemand, vi kan ikke gøre noget for hende. Hun må blive her. Asmodeus. Færgemand, jeg tror vi er tæt på. Mathias, stop! Han sover! Mathias! Sværet! Kom tilbage! Du, Mathias! Yeah.
fanget. Stil op! Så er I klar til chefens inspektion. I er alle kryb. Midder. Nå, no. Sig tusind tak, midderkryb. Tusind tak, chef. Nå, Rødstand. Du får en ekstra ration ost som belønning. Tusind tak, chef. Hvis de andre kommer med lige så mange, vil Rødsten falde og overgive sig for Rastapus mægtige hære. Færgemand! Jeg kan se lys herinde. Mathias, gå ikke fra mig! Nu vågner den! Lige hvor du er, spids. Hvilken vej? Denne vej! Ah! Beklager. Gal tunnel. Fløjt, hvis I finder slangens hule. Vej ud! Asmodeus er kommet for at kysse jer farvel. Det er her, det gik ind. Jeg holder vagt. Rolig nu. En af gangen. Slip så, mit svære mus. Tag det selv, gifttand! Færgemand! Kravl igennem det hul, nu! Du er mindre end mig. Kravl ind og træk mig ud. Asmodeus! Færgemand! Tag dig nu sammen! Hov! Se ind i mine øjne. Og ind i mine øjne. Mathias, gør det ikke! Synk ned i dem, og du vil finde fred. Du store fyr! Fortæl straks, Bisnæ, hvor Mathias gør muser henne. Jeg tror, han er hernede. Lige her, og bevogt indgangen. Skynd dig, spidsmus! Hjælp, kammerater! Hjælp! Vi er fanget! Asmodeus! Det svære er mit. Huk til, jeg ham tager sit.
Min kraft ligger i sværet. Min kraft ligger inden i dig. Hug til for mig, tapre kriger. Der er den. Grib den! Ja! Ja! Martin? Hug til for rødsten. Hey, jeg har taget sit! Kriermusen Mathias, vi takker dig. Og det er enstemmigt. Rødsten Kloster vil snart være mit. Tag, hvad I vil have. Men tag ingen fanger. Angrib! Angrib! Ja! Ja! Dagsim og Stimann blev dræbt af Asmodeus. Jeg har også dårligt nyt. Rastapus har samlet sig en ny hær. Vi kæmper med dig, Mathias. Det kan vi ikke. Indgangen er spærret. Så graver vi os ud. Bare sig, hvad vi skal gøre. Krigermusen Mathias. Min kraft ligger i sværet. Min kraft ligger inde i jer. Kæmp for mig, spidsmuskriger. Kæmp for rødsten.